Hej. I denne video der lærer jeg dig, hvorfor du skal vælge plantebaseret detoxkost. Vi kommer til at snakke om, hvad du skal spise og hvad du skal undgå. Men inden du ser den, der vil jeg lige kunne anbefale dig, at du dels ser de tre undervisningsvideoer omkring antiumetoksikologi, 6-fase-tabellen, detox til liv og demormetoden. Jeg kan anbefale, at du ser den video, som hedder, hvilken diæt skal følge, fordi der kommer jeg til at snakke om det her schema. Og så kan jeg anbefale, at du ser den video, som hedder, hvorfor vælge detoxkost, fordi der kommer jeg mere i dybden omkring selve fundamentet omkring detoxkost. Plantebaseret detoxkost er jo detoxkost, men uden de animalske proteiner, så der har du lige brug for at se, hvorfor vælge detoxkost undervisningsvideoen først. Fundamentet for den plantebaserede detoxkost. Der vælger du den plantebaserede detoxkost, hvis du ligger i den humorale fase, eller du ligger i matrixfasen. Det vil altså sige, at du har ting, som ligger lige inden det biologiske snit, eller som lige har passeret det biologiske snit. Det er der, hvor jeg vil anbefale, at du vælger plantebaseret detoxkost. Og det har simpelthen noget at gøre med, at for at du kommer over den der 8 meter høje mur, som er det biologiske snit, og kan løsne op for de imprægneringer, som ligger, og de deponeringer, som ligger i dit væv, der er det en god idé, at du vælger detoxkost, men uden den animalske proteinkilde. Og det vil sige, at du har et fokus på kulhydrater. Du har fokus på at få 1 kilo økologiske grøntsager om dagen. Og jeg ved godt, at når jeg siger 1 kilo, så er der mange, der sidder og tænker, hvordan skal jeg kunne spise 1 kilo? Men det når du faktisk ret hurtigt. Altså hvis du vælger tunge grøntsager, som tomater og røde peberfrugter osv., så kommer du altså hurtigere på det. Hvis du laver en god dal med masser af grøntsager og røde linser, så kommer du lynhurtigt op på 1 kilo. Proteinerne, der vælger du bælgfrugter, nødder og grønne grøntsager. Du kan supplere med ærteproteinpulver, hvis du har brug for det pea protein, eller supplere med L-glutamin, hvis det er sådan, at du kan mærke, at du mangler det. Vi kommer til at snakke om det, så du kommer til at vide det, men det er bare for at sige, at den der med at være bange for, at du ikke får nok proteiner, hvis du spiser plantebaseret detoxkost, det er altså mere en skrøne, end det er noget rigtigt. Altså både elefanter og flodheste og køer og heste og alle de andre store dyr, de klarer sig fint på plantebaseret kost. Så derfor, du kommer ikke til at mangle, det er ikke sådan, at du kommer til at blive sådan en lille tynd grøntsag, som overhovedet ikke kan noget som helst. Tværtimod, når du giver din krop, hvis du ligger omkring matrixfasen, har omkring deponeringsfasen og imprægneringsfasen, måske har passeret det biologiske snit, så hjælper det virkelig dit væv rigtig, rigtig meget, at du undgår animalsk protein. Er fedtstoffer igen? Super, super vigtigt, at du får gode fedtstoffer, økologisk koldpresset olier, naturligt smørbar, og at du får det på al din mad. Du må ikke spise noget som helst, uden at der er fedtstoffer i, fordi du har brug for fedtstofferne til at udrense og opbygge og vedligeholde. Vi kommer til at snakke rigtig, rigtig meget om fedt, så du skal nok komme til at høre mere om det. Det var bare lige for at sige det nu, at fedtstoffer er rigtig vigtigt. Så her har du oversigten over det, hvor du kan se, helt præcis, hvad det er, du skal undgå. Altså alle former for allergener med korn, sukker, komælk, koffein, alkohol, gris og E-nummer. En anden vigtig ting, som du også skal være opmærksom på, det er, at du kan meget let opleve forstoppelse. Og forstoppelse er uhensigtsmæssig, eftersom at vi anvender vores tyktarm til at udskille affaldsstoffer. Så når du ikke får udskilt dagligt, så ligger det og ophober sig. Og eftersom tyktarmens arbejde er at reabsorbere væske, så den væske, som ligger i tyktarmen, den bliver så suget ud igennem vævet i tyktarmen, og dermed får du recirkuleret masser af giftstoffer, som ligger der. Så der vil det være en god idé, hvis du lider af forstoppelse, at du får flere grøntsager, og husker at drikke vand, og eventuelt også lave kaffeskyldninger. Hvis det er sådan, at du kommer til at opleve gasdannelser, det er meget, meget normalt, især i begyndelsen på en plantebaseret detoxkost. Så det er meget normalt, at man oplever gasdannelser, fordi at du spiser flere nødder og frø og kerner, og du får flere grøntsager, og du får flere fibre. Du får bønner og linser og bælgfrugter osv. Og der er det meget normalt, at man i starten kan opleve gasdannelser. Det tager lidt et stykke tid for din tarm at vende sig til, at der er så mange fibre, som passerer. Fordi det, som sker i vores tarmsystem, det er, at der alle grøntsager, når vi tykker dem, så bliver det ned til mindre størrelser. Og så har de fibre i sig, som gør, at
giftstoffer, vandopløselige giftstoffer, de kan binde sig til overfladen af det, og så udskiller du det. Og det, som gør vi for gasdannelser, det er egentlig bakteriedannelser, som har deres stofskifte slutprodukter, er med til at danne gasser i vores tarmsystem. Der er flere forskellige ting, du kan gøre. Enten så kan du lige have i tankerne, at en af grundene til, at du har gasdannelser, det er, at du har spist kost igennem rigtig mange år, der ikke har haft nok væske, ikke har haft nok fedt og ikke har haft nok fiber. Og derfor så benytter din krop sig af det lige nu og udskiller. Det kan være super ubehageligt lige i starten. Det vil kunne hjælpe dig at lave kaffeskyldninger til at lige at få det, altså få den værste periode overstået. Men er det sådan, at det bliver ved? Eller er det sådan, at du har ildelugtende gasdannelser? Fordi de fleste gasdannelser, når du er veganer, det lugter ikke noget. Det er bare irriterende, når det kan presse og gøre ondt osv. Men er det sådan, at du har ildelugtende gasdannelser, så har det noget at gøre med, at der ligger fødeemner i dit tarmsystem, som ikke bliver udskilt. Der har du brug for at få en rigtig god probiotika. Vi har lavet en, som indeholder alt, hvad du har brug for. Så der skal du ind på The More Solution, og så få fat på den probiotika, som vi har derinde. Du skal bare tage mellem 1 og 4 om dagen. Det bedste er, at du tager det til måltider, og der får du så den bakterieflora i din tarm, som du har brug for, som er med til at genoprette til en normal tilstand. En anden ting, som du kan være opmærksom på, det er, at vi har en bakterie i vores tarmsystem, som hedder Klebsiella. Og den lever af stivelse. Og lige så snart vi får for meget stivelse, det vil altså sige for meget brød, ris og pasta, så kan den komme i overvækst. Så når du er på en Klebsiella-diæt, hvis det er noget, som du har brug for at gøre. Hvis du er på en Klebsiella-diæt, så skal du være opmærksom på, at nu får du selvfølgelig ikke brød, ris og pasta mere, fordi du spiser detoxkost og plantebaseret detoxkost, men du får rigtig meget stivelse i form af bønner og linser, græskar, solsikkekerner og majs. Der er rigtig meget stivelse i dem, så der vil det være en god idé, at du bare lige en uges tid holder dig fra det, mens du tager probiotika til at få genoprettet din tarm, og så ser, hvordan det er. Og så ellers understøt med kaffeskyldninger, fordi det handler jo om, at din krop er ved at komme tilbage til en rask, sund tilstand, hvor det hele af det er i flow. Andre ting, vi lige skal være opmærksom på, det er, at når du nu begynder at spise plantebaseret detoxkost, så bliver du meget følsom. Det, som du spiser, det påvirker dig også på et energetisk niveau. Den danske filosof Martinus, han snakkede om, at al føde er opdelt i A-føde og B-føde, som ikke vil spises, føde som elsker at blive spist. Og der sker der det, at du på et følelsesmæssigt niveau oplever, at du bliver mere følsom. Du føler dig mere i kontakt med naturen. Du føler dig mere i kontakt med dyr. Du føler dig mere empatisk i kontakt med andre mennesker. Og det er det, som sker, når du er på plantebaseret detoxkost. Det er også derfor, der er mange, som har detoxet gennem mange år, og lige pludselig så mærker det, at de helt automatisk, uden at tænke over det, langsomt begynder at udfase animalsk protein. Og det har altså noget at gøre med den her bevidsthedsproces, som du er i gang med, at den skaber mere plads inde i dig til, at du kan se verden i flere nuancer end bare lige sort-hvid. Og der er det meget, meget vigtigt, at du møder dig selv med venlighed og omsorg og empati og medfølelse og indlevelse. Og undgå nyheder, fordi det er simpelthen for voldsomt for dig. Undgå voldsomme film og serier, især inden du skal i seng, fordi det påvirker din underbevidsthed. Undgå sladder, fordi sladder er jo også ondskab, altså der, hvor man taler om nogen, som ikke er til stede, hvilket ikke er særlig pænt. Og så undgå clickbait, fordi clickbait er med til at stjæle tid, og med til at stjæle din opmærksomhed. I starten, når du er på plantebaseret detoxkost, så har du brug for at være mere opmærksom på dig, og hvad du bruger din tid på, og hvad du bruger din hverdag til, og hvordan du bruger din opmærksomhed i din livssituation. Og der er clickbait en af de ting, som bare stjæler tid og opmærksomhed fra alt omkring dig. En sidste ting, som jeg også lige vil sige, det er, hvis det er sådan, du ligger med symptomer i matrixfasen, og så ellers bare derudaf, så skal du være ekstra opmærksom på, at du har en tendens til at anvende blaming, altså bebrejde andre, og complaining, altså brokkerier. Så bebrejdelser og brokkerier er en del af den person, som du er, og en del af den overlevelsesmekanisme, som du anvender. Du vil komme til at blive meget, meget bevidst om det, lige så snart du starter på plantebaseret detoxkost, fordi du bliver mere empatisk, både over for dig selv, men også over for dine ord, og for dine tanker, og for dine vaner, og den måde, du er over for andre mennesker på. Så bare lige være ekstra opmærksom, hvis det er dig, der ligger i matrixfasen og i den cellulære fase, så er det en del af din personlighed på nuværende tidspunkt. Det, at du starter på den her proces, det vil komme til at hjælpe dig med at få det opløst. Så hjælp på kursus i kostforståelse, fordi du er ikke alene om det her. Du er ikke den eneste, der oplever det her. Så kom med på kursus i kostforståelse,
Få et netværk omkring dig, så du ikke står alene med det, men mærker, at det, som du oplever, er helt normalt, del af en helt normal proces. Så skal du have fokus på flow. Foretræk økologiske grøntsager plus 1 kilo om dagen. Sørg for, at du får mellem 2-3 liter vand om dagen. Drik masser af smoothies til dine måltider. Drik masser af juice, masser af te. Sørg for, at du får rigtig, rigtig meget væske. Fordi der, når du begynder at spise plantebaseret, så er der rigtig meget stagnation, som slipper. Og der hjælper du det simpelthen med grønne, lækre smoothies og juicer og krydderteer osv. Og så sørg for, at du får ro. At du i hvert fald et par gange om dagen lige tager en pause. Lige trækker vejret lidt. Har lidt fokus på dit åndedræt. Kommer ned. Mærker din krop indenfra og ud. Og får en kontakt med din krop og med dit autentiske selv. Udover probiotika, hvis det er sådan, at du oplever gasdannelser, så kan jeg anbefale, at du tager Damore Daily Multi. Eventuelt supplerer med Damore Energize, hvis du har brug for K10. Det giver ekstra energi, og du behøver bare en om dagen af dem. Og så op til 6 om dagen, altså afhængig af, hvor langt hen i sexfase-tabellen du er. Og så en morgenimmundrik er rigtig vigtig for dig også at få, fordi det netop stopper alle de der antiinflammatoriske tilstande, som du kan have i kroppen, som vi jo har, når vi ligger fra matrixfasen og over i den cellulære fase. Med motion, der skal du være meget opmærksom på, at det skal være blidt, og det skal være kærligt, og det skal være indlevende og medfølende osv. Så det vil sige, at det skal være din 10.000 skridt om dagen, meget gerne strækkeøvelser, meget gerne yoga, hvis du allerede dyrker det, eller så bare have fokus på, at du strækker dine muskler og mærker din krop, have fokus på dit åndedræt, du kommer ned i din krop og mærker dig. Du kan tilmelde dig kursus i kostforståelse, som er et 12 måneders selvstudie, hvor du lærer alting omkring kost, alle de biokemiske effekter, som det har på vores krop. Du modtager videoundervisning, som den her. Du modtager podcast, e-bøger, gamle undervisninger, tolkninger af forskellige studier. Det er meget, meget omfangsrigt, og det er også derfor, at du skal afsætte et helt år til det. Du kan også tilmelde dig Detox 18.6, og det er mere, hvis du har fastlåsninger, som ligger fra matrixfasen og over det biologiske snit. Alt, hvad du har, som ligger der, altså alle de symptomer, som ligger der, der er det Detox 18.6, som er effektivt for dig. Det er også et års forløb, som du kan tilmelde dig, hvor at du altså får styr på din kost og får styr på alle de antiinflammatoriske tilstande, som din krop den har. Det var det, jeg havde at sige til dig den her gang. Jeg håber, du fik noget ud af det. Jeg håber, du kan bruge det. Du kan eventuelt også få fat på nogle af mine bøger på biblioteket som hjælp. Kig ind på min hjemmeside. Der er masser af materiale der også. Og så kan du tilmelde dig min ugenlige nyhedsbrevsundervisnings-email. Det er en undervisning, som kommer ud en gang om ugen, og det er ganske gratis. Men jeg vil virkelig nyde at have dig med på undervisning en gang, på et hold en gang, så jeg håber, vi ses. Hej hej.